farve har en postkasse indvendig? Infrarød. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal og velkommen til den her video. Den her video, det bliver et haul, fordi at jeg har købt og fået sponsoreret en masse ting. It's unbelievable, men jeg bruger en masse penge, og jeg får sponsoreret mega meget for tiden, så det er bare sådan... Yes, der er bare en masse hauls, jeg kan lave, så jeg synes egentlig bare, at vi skal se at komme i gang med den her video, fordi der er en del ting, jeg skal have vist jer i dag, så lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så jeg vil starte med noget, jeg fik sponsoreret fra Junkyard, og Junkyard, det er sådan en tøjhjemmeside, der har Adidas, Nike, alt muligt forskellige slags tøj, og så har de også deres eget mærke, og det er mega fedt deres tøj. Jeg blev sådan helt overrasket over, hvor fedt det egentlig var. Jeg havde kigget derfra, der på siden før og sådan noget der, og jeg fik så sponsoreret noget derfra, så jeg vil egentlig bare sådan gå igennem, hvad jeg fik sponsoreret. Det første ting, jeg vil vise jer, jeg måtte selv vælge nogle ting, så jeg valgte den her Adidas sweatshirt, hvilket jeg synes er mega nice. Seriøst, jeg elsker seriøst Adidas. Jeg sagde lige seriøst to gange i den sætning, det lød godt nok forfærdeligt. Men jeg synes egentlig, at den her, den er mega nice, og jeg kan godt lide sådan at have sådan noget lidt mere sådan relaxing tøj på her på efterskole, så jeg er egentlig rigtig glad for den her, jeg får brugt den rigtig, rigtig meget. Okay, så det første par bukser er egentlig bare sådan en helt par basic sorte par jeans her, og de er i størrelse 26, og det er i det her mærke Sweet Denim. De her, de var simpelthen mega meget på udsalg, og derfor så var jeg bare sådan, okay, fedt mand, det var virkelig billigt, og jeg synes egentlig, de her, de sidder virkelig godt, og de er virkelig behagelige at have på, og stoffet er rigtig dejligt og så videre, så jeg er egentlig rigtig, rigtig glad for det her par jeans. Jeg tror, de her, de koster sådan 250 måske, det er omkring 150, det er 250, jeg kan ikke helt huske det, men det er omkring, og det er altså virkelig, virkelig billigt for et par sorte jeans, der er i den her kvalitet. Det næste par bukser er også fra det her mærke Sweet Denim. Det er det par blå bukser, men den har ligesom det her twist med huller på knæene, og jeg kan virkelig godt lide det her på bukser. Det sidder også bare mega godt på min booty og bare på mine ben i det hele taget. Og jeg kan virkelig godt lide farven. Det sidste sådan tøj-item, jeg fik sponsoreret fra Junkyard, det er en kjole. Den her mega... Nu skal jeg lige have ærmerne ud, fordi jeg har lige brugt den. Ja. Det er den her turtleneck kjole, og den her kjoling, den er i det blødeste materiale. Dog vil jeg sige, at det er lidt svært at få ens hoved igennem her, men når man først har fået den på, så er den rigtig fin. Og den er ikke sådan for kort, og den er heller ikke for lang. Den går som sådan mig lige over knæet. Så det er egentlig super behageligt. Og nu kommer der nogen ind. Hej, Caro. Det var lige Caroline. Hun var også med i nogle af mine andre videoer. Nå, men vi var kommet til den her kjole her. Den bestilte jeg hjem i en størrelse X-small. Og den er mega fin. Den sidder sådan ret stram på mig, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Ikke sådan ubehageligt stram. Men jeg er rigtig glad for den her mega lækre strikkede materiale. Den er sådan mega... blød, den føles som sådan noget cashmere-agtigt, det tror jeg ikke, den er i, det ved jeg ikke helt. Så yes, hvis I er interesseret i nogle af de her ting, så kan I bare gå ned og trykke i beskrivelsesboksen, hvor jeg nemlig har nogle link til alle de her ting, også til Junkyards hjemmeside. Men vi er ikke helt færdige nu med Junkyard-tingene, fordi jeg har to par sko. Yes, så valgte jeg også to par sko, som sagt, og jeg valgte det første her. Det er de her Vans Slip-Ons, eller bare Slip-On, tror jeg faktisk, de hedder. Og der står sådan Vans på siderne, og så det er egentlig bare sådan nogle mega basic Vans her. Og grunden til, at jeg ville have dem her, det var egentlig, fordi jeg havde brug for sådan et par nemme slip-on sko. Fordi når man er på efterskole, så gider man bare ikke bruge sådan en halv time på at snøre snørbånd, så I like those very much. Sidste ting fra Junkyard og sidste par sko, og det hele bare, ja, sidste ting fra Junkyard, det er dette par sko, som er de her Puma sko her. Det er den her leopardmodel, hvor der ligesom er sådan noget guldleopard på siderne. Jeg ved ikke helt, om I kan se det. Men de er egentlig super fede, og jeg har set sådan mega mange mennesker med sådan Puma-sko. Og jeg synes egentlig bare, at modellen er mega fed. Jeg kan virkelig godt lide den, men jeg vil gerne have sådan lidt anderledes. Sådan, så jeg ikke var sådan totalt white girl-agtig. Jeg vil gerne have sådan lidt anderledes sko, men stadig sådan, du ved, en stil, jeg kunne lide. Så derfor valgte jeg at købe den her. Og jeg synes egentlig, at den er meget fed. Jeg ved ikke helt, om jeg vil bruge den sådan til alt tøj og sådan noget der. Man skal ligesom sådan style dem med noget, der passer til de her par sko. Men det skal jeg nok finde ud af. Jeg er virkelig glad for det her par sko, så jeg har lige set noget lignende sådan. Den her Puma style, så. Junkyard har også de almindelige Puma sko. Altså sådan de andre slags, bare sådan i total all blue eller all red eller whatever. Men den her, den er bare mega fed, synes jeg er lidt anderledes. Så derfor valgte jeg at, ligesom, at vælge det par sko også. Og det var alt for Junkyard. Som sagt, så har jeg alt det her tøj og sko linket ned i beskrivelsesboksen, og det har jeg også med de næste ting. Og yes, jeg har bare det hele ned i beskrivelsesboksen, så gå ned og tjek det ud, hvis I er interesseret i noget af det. Og lad os egentlig bare gå videre til noget, jeg har fået sponsoreret fra AliExpress.com.
Nogle af de her ting er ret så random. Jeg har fået sponsoreret noget. Okay, lad os bare vise det, okay? Den første ting er denne her. Det er en donut, hvis I var i tvivl. Dette her, det er en kæmpe donut, som man kan ligge på om sommeren og have picnic eller whatever. Jeg tænker også, man kunne også godt hænge den op på væggen eller sådan have den i baggrunden af nogle af mine videoer. Skal lige se, hvordan det ser ud her. Kan I lige fornemme det? En lille donut. Det kunne jeg faktisk sagtens. Jeg hænger det her op i en af mine næste videoer, så er jeg bare lige i donutland her. Woohoo! Den har jeg linket ned i beskrivelsesboksen, hvis I skulle være så underlige, som jeg også er, og vil have sådan en der. Det er ligesom en sælger her fra AliExpress, der ligesom skrev, at du må vælge nogle ting fra min side, og så skal du bare vise det en video og sådan noget der. Alt det der pjat der. Og så var jeg bare sådan, okay, jeg har faktisk nogle ret fede ting. Og jeg så det her set, sådan underwear set her. Sådan, jeg tænkte, det var sådan lidt valentines-agtigt inspireret. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her, men altså, du ved, det er sådan lidt wet, og så... Hvorfor siger jeg wet? Ja, okay. Det er bare rødt, og så er det sådan lidt lace, og som hedder noget andet på dansk. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Nå, men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, det her var mega flot, det her sæt. Og så var det overhovedet ikke særlig dyr, sådan i forhold til, hvis man skulle købe noget sådan H&M eller Triumph eller alt muligt andet. Så det her var mega billigt, og det er egentlig super, super nice kvalitet. Dog vil jeg sige, at jeg bestilte den her hjem i en 70B. Yes, og jeg kan ikke passe den her, den er for lille. Så jeg endte faktisk med at give det til en af mine veninder. Så den er hun blevet rigtig glad for. Men jeg har selv beholdt de her underbukser, fordi jeg synes egentlig, de var ret cute. Men i så fald, mega nice. Jeg kan virkelig godt lide det her sæt. Hej, Ems. Hej. Okay, så lad os holde os i undertøjskategorien her. Det her, det er en hvad hedder sådan en her, klæbrig BH, kind of, et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Men det er i hvert fald sådan, man sætter sådan på boobsen, ikke? I stedet for en BH, det er sådan en form for BH, ikke? Og så er der faktisk nogle nipplesbeskytter her, så der kommer ikke til at være klæber på dine nipples. Det vil gøre ondt. Men den her, den presser egentlig bare ens bryster helt op i ansigtet, så den er meget nice. Den er meget sådan fin til at bruge sådan til sådan, du ved, sådan V-halsede kjoler eller ja, noget andet V-halsede, fordi så ser ens bryster bare sådan bedre ud og større ud og mere presset op i ansigtet. Så kan vi gå videre til sokker, fordi jeg fik lige sponsoreret nogle glimmersokker også. Vi kan lige hurtigt gå igennem dem. Jeg fik sponsoreret de her guld glimmersokker. Og så fik jeg sponsoreret nogle blå glimmersokker. Og så fik jeg sponsoreret nogle lilla glimmersokker. Og jeg har link til alle de her ting nede i beskrivelsesboksen. Som sagt, så bare gå ned og tjek det ud. Det var mega billigt, nogle af de her ting. Så den sidste ting, jeg fik sponsoreret, det var faktisk ikke noget, jeg sådan selv valgte. Det var bare sådan sælgeren, der sagde, okay, du får også lige sende den her med, fordi at det er noget af vores mest solgte ting på vores side. Og så var jeg bare sådan... ja, nu viser jeg den bare. Den er lidt... Jeg ved ikke. Okay, jeg har ikke ord for det. Okay, nu må jeg bare se det. Er I klar? 3, 2, 1. Jeg skal giftes. Dette er en brudekjole, kan jeg fortælle jer. Ej, det var sådan en nederdel, som er totalt tyld og ud over det hele. Jeg ved ikke helt, om I kan fornemme det. Vi havde sådan noget polterarben for en af vores lærer her på NE, eller faktisk ikke lærer, en af vores vagtlærer. Og så havde hun faktisk den her på, fordi at det synes vi egentlig bare ville være sjov. Så det er den blevet brugt til indtil videre, men ellers kommer jeg måske også til at bruge den i... Vi har sådan en musical her på skolen, så det kan være, at den bliver brugt der. Eller måske donerer jeg den bare her til. Donerer den her kjole til skolen, ja. Nå, men det var egentlig det, jeg fik sponsoreret for den her sælger fra AliExpress. Hvis I vil have nogle af de her ting, by the way, så fulgte det her også med til nederdelen der. Yes. Hvis I vil have nogle af de her ting, inklusive den der nederdel, jeg ved ikke helt, hvad I skulle bruge den til, men det kan da godt være, I skulle gifte snart eller whatever. Jeg ved ikke, hvem der er så med på den her kanal. Nå, men i hvert fald, hvis I vil have nogle af de her ting fra AliExpress eller noget, det er fra JohnCard, så ned i beskrivelsesboksen. Der er links. Jeg har sagt det sådan 10 gange nu, så nu lader jeg være med at sige det mere. Så kan vi gå videre til to ting, jeg selv købte fra AliExpress. Den første er denne her lille lace bralette tingling. Det er en blonde BH. En lille blonde BH i hvid her. Og så har den sådan nogle søde små blomster her, og den er lidt gennemtægtig, men den er rigtig sød. Den her, den kostede sådan 15 kroner eller sådan noget der, så... Jeg havde faktisk tre ting fra AliExpress, kom jeg lige til at se her, var. Jeg købte disse Fujifilm Instax Mini 10x2 film her. Det er til mit Polaroid-kamera, eller Polaroid-kamera, som jeg selv vil sige det. Og mine plejeforældre vil sige Polaroid-kamera, men
I don't know. Nej, men det var egentlig bare, fordi jeg manglede det, og det er meget billigere på AliExpress, så jeg vil have linket nedenunder. De her, de kostede sådan 93 kroner. Dog skal I være sådan ops på, at man kan risikere hej. Okay, nu er der rengøring ude på gangen, så hvis I kan høre nogen råbe, så er det bare... Yes, mine efterskoleveninder, som gør rent og larmer. Den sidste ting fra AliExpress, det er disse... nu skal jeg lige vende den rigtigt. Det er måske vende den. Nej, det er det ikke. De her Beauty Blenders, og det er egentlig sådan en kopivare. Det skal måske vende sådan her. Jeg ved det ikke helt. Jeg kommer til at vise sådan 10 forskellige Beauty Blenders, eller også makeup sponges, eller whatever. I sådan en video, hvor jeg ligesom laver sådan en comparison video. Hvilken en er bedst? Den originale Beauty Blender versus alle de andre fake Beauty Blenders. Og den her, den er som sagt fake. Det står godt nok The Original Beauty Blender, men det er det bare ikke, for det er fra AliExpress, så det er fake. Men jeg glæder mig til at lave den video. Jeg glæder mig til, at den kommer op. Det var alt for AliExpress. Lad os gå videre. Så det er egentlig bare de tre sidste ting i det her haul. Og jeg købte disse, eller faktisk af min plejemor, men jeg købte til hende. Det er det her stenmaling her, og det er egentlig bare malen til at male på sten. Og så købte jeg også noget Choco Crunch. Og det er egentlig, fordi vi spiser rigtig meget yoghurt, Jørgen Hild og jeg. Så yes, vi havde brug for noget topping til vores yoghurt. Så vi købte dette, eller ja, dette. Choco Crunch. Okay, og så den sidste ting fra Netto, det er denne årstidskalender. Yes, mindfulness årstidskalender. Så man ligesom har sådan en for hver uge her. Jeg prøver lige at holde det med mit hoved her, så jeg ligesom kan bladre. Så er der ligesom forskellige tegninger her. Til sådan forskellige årstider og så videre, og det er bare sådan, jeg synes virkelig, den er nice den her. Så kan man ligesom sådan farvelægge sådan hver uges tegning, og så kan man ligesom skrive sådan, det er mega nice, der står sådan buy, så det er sådan ligesom, hvad skal man købe i den her uge her, og jeg har skrevet en rød mikrofon, fordi jeg skal nemlig have en ny mikrofon, for jeg tabte min mikrofon her for noget dag, og så er den gået i stykker, det er derfor, at lyden er sådan dårligere, end hvad den plejer at være, så jeg skal lige købe en endnu bedre mikrofon, end hvad jeg havde før, og så glæder jeg til en bedre lyd. Det var egentlig alt for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den her haul. Der var en del ting, jeg skulle vise jer her i den her video, så jeg ved ikke helt, om den bliver sådan 20 minutter lang, eller 14, eller 8, eller hvor lang den bliver. Okay, så just bær over med mig, hvis den bliver alt for lang, fordi jeg kunne ikke have gjort det hurtigere, det her. Okay, det kunne jeg sikkert godt, men så ville det bare være sådan, så købte jeg den her, så købte jeg den her, så ja, det ville ikke gå, vel? Nej. Men nu vil jeg ikke prate mere. Er det ikke sådan, man siger på svensk? Jeg ved det ikke helt, okay? Men... jeg vil bare stoppe med at snakke nu, fordi jeg blev ved med at snakke alligevel, så... lige her i outroen, så blev mit SD-kort selvfølgelig fuldt, så jeg skulle lige gøre en masse her, så yes, selvfølgelig bliver det fuldt, ikke? Ja, that's life, altså. Men yes, jeg vil egentlig bare sige farvel. Tak fordi I så med helt indtil nu. Ha' det godt, indtil vi ses næste gang i min næste video, ikke? Vi ses i min næste video. Forhåbentlig. Hej hej!